Jeg beslutter mig for, at jeg skal prøve at se, om jeg kan ændre min måde at tænke på sådan lidt mere markant, end jeg har gjort før. Nu skal der altså ske nogle ting op i mit hoved, så jeg skal løfte mit liv til et nyt niveau. Og der har jeg faktisk besluttet mig for, at jeg vil prøve at lære lidt af den spirituelle verden. Jeg har altid synes, den var meget interessant, men jeg har altid sådan forholdt mig sådan meget skeptisk eller kritisk til den. Jeg begynder sådan at tænke mere over nu, at der faktisk er mere mellem himmel og jord. Der er nok nogle flere ting, end jeg nogensinde har tænkt over, og du måske har tænkt over. Og det er nogle gange meget rart, nogle gange bare at overgive sig til universet, hvis jeg kan tillade mig at sige det, uden at det støder nogen. Og derfor så har jeg tænkt mig lige nu at give dig en lille lov, som der hedder loven om mindst mulig anstrengelse. Og en af de ting, der er interessant at tænke over her, det er, at man skal lære at acceptere tingene. Der er bare nogle gange, hvor du står i en situation, hvor du ikke kan gøre noget ved tingene. Du kan ikke ændre på tingens tilstand. Nogle gange skal man lære at acceptere, at andre mennesker er, som de er. Og det kan være rigtig svært for mange, fordi man har en idé om, at det, som jeg går og siger, eller de regler, jeg har, eller de formodninger, jeg har, eller de værdier, jeg har, det er de mest rigtige. Altså, det er the shit. Men sådan er det altså ikke for alle andre mennesker. Så man nogle gange skal man bare lære at acceptere tingene, lære at acceptere situationen, og lære at acceptere tilstanden, som den er. For det er ekstremt energikrævende, det der med at altid tro, at tingene kan være anderledes, hvis de ikke er det. Så acceptere tingene, som de er. Så er der en anden ting, det er ansvar. Og ansvar, det er altså en vigtig ting at tænke over. Det er blandt andet det der med at lære, at når du kommer ud fra en situation, hvor du oplever modstand, så er det tit en tendens for mange mennesker, det er, at de har en tendens til at skulle bebrejde andre. Altså, det er aldrig deres egen skyld, det er altid alle andres skyld. Prøv at lægge mærke til, hvor mange mennesker, der hele tiden har behov for at placere skyld eller ansvar på alle mulige andre. Og det kræver så meget energi af dig, hvis du hele tiden har behov for at skulle skyde skylden på andre, men nogle gange bare tage ansvar. Og så sige, men jeg tager ansvar for situationen. Det kan godt være, at der har været nogen, der har været medskyldige, men det er trods alt mig, der har tilladt dem at gøre det. Og så er der den sidste ting. Det er den, som der hedder forsvarsløshed. At give slip på behovet for at bebrejde alle mulige andre hele tiden. At overbevise andre mennesker om, at det du siger, er det rigtige. Jeg kan tage mig selv i nogle gange og bruge rigtig mange kræfter på at overbevise andre mennesker om, at det, jeg siger, det er det rigtige. Det kan være en diskussion, eller når man gerne vil hjælpe andre mennesker. Og jeg siger det igen og igen og igen, hvor jeg tænker, altså, personen gør det jo kun, hvis de synes, at de har lyst til at gøre det alligevel. Så lige meget, hvor mange gange du siger det, så hjælper det ikke noget. Så prøv en gang at stoppe med at overbevise andre mennesker om, at det, du siger, er det rigtige, eller det, du mener, de skal gøre det rigtige for dem. Bare sig det en gang, og så hvil i det, fordi det kræver sindssygt meget energi, det her med at skulle overbevise andre mennesker om, at det, du siger, er det rigtige altid. Og loven om mindst mulig anstrengelse gør faktisk, at du når mange flere ting på at gøre meget mindre, end du gør i dag. Så lad universet styre lidt, og slap af, og slip, og så skal du se, hvad der sker. Vi ses.